Så sådan en løsning her, eller de her digitale services, som er den her skosælger, som ved præcis, hvem du er, når du kommer ind, som ved, hvad for nogle varer vi har, som kan stille de rigtige spørgsmål for at give dig det rigtige produkt. Hvad er det for noget, hvad er det, vi skal bygge, når vi laver nogle digitale tjenester, som kan det her? For det første, jamen, så er der jo en bruger, eller en kunde, eller en medarbejder, som har, jamen, som vi skal finde ud af, hvem er. Hvad er det for nogle behov, de har, når damen i stiletter kommer ind? Hvad er det for nogle behov, hun har? Altså, det skal vi finde ud af. Vi skal finde ud af, hvad det er for nogle varer, vi har på hylden bagved. Vi gerne vil servere, hvad for nogle dokumenter, hvad er det for nogle svar, vi kan give på baggrund af at undersøge de her ting her. Og så er der selvfølgelig teknologien, som jeg vil bruge rigtig meget tid på. Jeg vil bruge så meget tid på de her to dele heroppe i dag. Der findes en masse værktøjer til at finde ud af det her. Det er typisk noget af det, vi bruger til det. Der findes en masse værktøjer til at afklare det her. Og så findes der nogle værktøjer omkring teknologi, og det vil jeg prøve at sætte lidt ord på nu. Jeg lavede ud med at vise det her eksempel med Google, hvor jeg søgte på Albert Einstein. Som jeg sagde, nu står der 13 millioner, det er en lidt ældre slide det her. Men der er sådan tre centrale ting, som søgeteknologi gør. For det første var der lige 13 millioner her. Det første, der sker, og det man kan med søgeteknologi og relaterede teknologier, det er, at man kan identificere brugerens behov. Altså fange den hensigt, de har. Altså få noget information om, hvad det er, de leder efter. Få information om deres ønsker. De får noget input. Det her det er jo sådan en meget basis måde at gøre det på. Jeg skriver noget i en input-felt her og trykker på søg. Det kunne også være, at jeg har klikket tre gange på en menupunkt. Det vil sige, nu har jeg tilkendegivet, at jeg leder meget efter det her. Så det kan også være et input. Det kan også være, at jeg kommer fra en søgemaskine, hvor jeg har skrevet lyserøde roser, og derfor så ved vi allerede, når man kommer ind på det her website, eller på den her e-commerce løsning, eller hvor det nu er, at jeg leder efter lyserøde roser, og derfor kan vi allerede på det andet tidspunkt, eller på det tidspunkt, indsnævre og tilpasse brugergrænsefladen. Så det er sådan den første. Det her er sådan en meget åbenlyst måde at fange brugerens behov på, men det kan også være måden, de bruger et system på, vi kan bruge som en search query. Det findes der nogle eksempler på. Det næste, det er jo så den her resultatliste, som i Googles tilfælde her er 10 resultater med noget panering for neden, hvor man kan bladre. Men det, der sker her, det er jo, at på baggrund af, hvad det er, jeg leder efter, så siger vi, du leder, det, der er det bedste svar på det her, det er de her 10 links. Det vil sige, der er en resultatliste med noget relevans, hvor den øverste, mener systemet, er mere relevant end den nederste. Det her, det kan jo godt være resultater fra alle mulige steder. Som vi lige viste med Arla-eksemplet, så kunne det være fra nogle andre opskriftstjenester, som kommer ind i samme liste. Så det vil sige, at der er noget integration, der kan tænkes ind her i den samme liste. Der er noget prioritering. Det kan være, at der er nogle forskellige relevansmodeller, vi kobler på. Jeg viser den her med, en ting kunne være sådan meget standardrelevant, som siger, hvor mange gange optræder ordet Albert Einstein i den der, i den der og i den der. Her optræder den 10, her optræder den 9, her optræder den 8. I Googles algoritme, som ikke er helt officiel, der er vel 300-400 parametre, som beskriver lidt omkring, hvorfor noget er mere relevant end noget andet. Og så den sidste vigtige ting, og vigtige sådan, komponent, som er, man kan tænke på at bruge i sine løsninger, det er evnen til at personalisere. I Googles tilfælde her, så er det jo på baggrund af, hvad jeg skriver her, så er det her, så leder den nok efter det her. Og der er en helt sådan forretningsmodel bagved, det skal jeg ikke gå i dybden med nu. Men ideen er her, hvis man forestiller sig en intern portal, så kan vi jo godt sige, når du skriver det her, så er det sikkert det, du leder efter. Så hvis man placerer noget, nogle reklamer, nogle annoncer, nogle budskaber, noget best bets, eller andre bruger, der leder efter det her, de leder efter det her, og hjælper brugeren igennem det her. Så det her, de her tre komponenter, altså fange brugerens hensigt, enten ved direkte input, eller ved at den måde, man bruger et interface på, en relevansmodel og en sorteringsmekanisme med mulighed for integration, og så noget personalisering. Det er sådan de tre hovedkomponenter. Brugerens indsigt, relevans og så noget personalisering. Når vi ser på det her med at finde nålen i høstakken, så er der sådan et andet lille model her, som er super god at diskutere ud fra, hvis man står med nogle projekter selv. Når man snakker om søgning, så er der altid et trade-off mellem det, der hedder recall og det, der hedder præcision. Altså. Og det er, når jeg søger efter noget, så vil jeg jo gerne have alle resultater i hele verden med. Og så får jeg, som i Googles tilfælde, 13 millioner resultater. Det vil sige, så er jeg heroppe, men jeg leder måske kun efter altså de der helt specielle med nogle blandings med rød sol, eller hvad pokker det nu er.
altså de specielle sko, og så er jeg herovre. Så der er altid et trade-off, hvor man vil sikre, at jeg vil gerne have så meget med som muligt, men i sidste ende leder man måske kun efter et resultat. Så hvis vi er heroppe, så er det typisk noget CIA, altså overvågning, hvor man skal sikre sig et gigantisk recall og sikre, at alt er med. Hvis vi er hernede, så er det sådan et mere et e-commerce-scenarie, hvor man skal sige, at det er et produkt, jeg skal købe i sidste ende. Og hvis jeg er i midten, så er det typisk noget intranet-søgning, hvor man, vi skal have meget med, fordi vi ved ikke helt, hvad der brugeren leder efter. Vi skal give dem nogle svar og mulighed for at gå mere i dybden. Og så ligger vi her, og så er der selvfølgelig en masse afarter på linjen her. Hvis vi ser på en standard sådan arkitektur på en søgeplatform, skal jeg nok blive en lille smule teknisk nu, men bare for at give jer et par input, før jeg går lidt i dybden med et par cases, så har vi søgemaskinen i midten her. Vi har brugeren på den ene side, og vi har data på den anden side. Brugeren anvender typisk det her, som jeg sagde, enten en search formfelt her, hvor de udfylder noget, eller også så interagerer de med et system, og hver gang de interagerer med et system, så sender de noget, en query hen til systemet, som så svarer mig med et resultat i den anden ende. På den anden side, der har vi så data, struktureret data hernede. Nu har jeg lige byttet rundt, kan jeg se. Der er både stå ustruktureret her og struktureret herop. Altså databaser typisk. Og hernede kunne det være filserver eller webs, altså internettet som vi crawler eller nogle andre ting, som hvor alt det her, eller det kunne være video eller binære billeder osv. Og alt det her, det putter vi ind i en stor kasse herinde og så sender ud til brugeren på den anden side. Så hvis vi skulle prøve at sige, når vi snakker web search, og det der sådan afgør, om det bare er altså en standard søgning eller noget, hvor vi laver noget mere avanceret, så er der en opdeling her, som siger, jamen hvis nu det er web search, så har vi få kilder, altså traditionel søgning på et website. Herovre så har vi mange datakilder, som jeg viser med Arla eksemplet. Vi har både eksternt og internt, og vi har nogle opskrifter, vi har en database, vi har noget video for eksempel. Hvis vi har en simpel relevansmodel, så er vi herovre, altså det der typiske web search, som vi ser i dag, hvis du har en søgning på et website, jamen så er det sådan noget med, at hvor mange gange optræder det ord, jeg leder efter, og så er det den måde, vi sorterer på. Men det kunne også være, hvis vi ser internt i en virksomhed, at hvis jeg arbejder i marketing, så har jeg en anden relevansmodel, så vil jeg gerne have marketingrelaterede dokumenter øverst, og hvis jeg arbejder i produktudvikling, vil jeg gerne have produktudviklingsdokumenter øverst. Jeg vil gerne kunne sortere på dato og på det nyeste øverst for eksempel, eller hvor mange gange ordet optræder. Det vil sige, man kan lave nogle forskellige relevansmodeller herover. Har jeg én taksonomi, eller har jeg mange? Altså har jeg brug for det her med, at jeg viser med facetter og indsnæver nogle ting for at give en bedre brugeroplevelse? Taler vi om 10 resultater, eller taler vi om et system, man skal kunne gå i dialog med? Og hvad med sikkerheden, især på indersiden, på dine løsninger inden for firewallen? Hvordan håndteres det? Så jeg har to cases, som jeg gerne vil løbe igennem med jer, som er, hvor den ene, den er, du vil sige, en eksternrettet tjeneste. Og du vil sige, det man gør det for, det er typisk, fordi man vil skabe nogle mere loyale kunder, tjene nogle penge i sidste ende. Og her, nu har jeg skrevet her under neden her, at her gælder det om at skabe nogle unikke brugeroplevelser, der matcher kunder og brugere til de relevante assets, man nu har. Ofte, når man har de eksternrettede tjenester, så har man i f.eks. et e-commerce-scenarie, så har man forholdsvis struktureret data. Man har ikke så frygtelig mange, man har forskellige datakilder, men nødvendigvis ikke så mange. Det er sådan lidt, man kan sige, lidt mere kendte data i hvert fald. Problemet er her, at brugerne de kan være alle mulige forskellige scenarier. Herover i stedet for at der står unik, så handler det mere om at skabe nogle interaktive brugeroplevelser, fordi brugeren inden for firewallen her, hvor de skal finde noget information og noget viden, jamen de ikke altid ved, hvad de leder. De håber på, at de finder noget, de skal arbejde videre med. De håber på at finde, i stedet for, at jeg skal starte helt forfra med den her rapport, jeg skal lave, eller den her indstilling, eller et eller andet, så håber jeg, at jeg kan finde et eller andet, jeg lige kan bruge og basere det videre på. Men jeg er ikke sikker, så der vil man typisk gå mere i dialog og have brug for et høj-respons interface, som kan give mig noget input, mens jeg arbejder med det. Så det er noget, der matcher forespørgseler og giver mig noget at arbejde videre med. Så man kan sige, hvis vi ser på den her record position igen, så herover var vi nede på linjen herover mere. Det vil sige, der er et resultat, vi skal matche med en unik vare, med en unik kunde. Herover der er det med at skabe nogle forslag til at give noget viden, så man kan komme videre med sit arbejde.